tradition på Helbækskolen, og den idé opstod i forbindelse med hele den nye skolereform, hvor vi sådan havde alt lidt op til revision, så opstod der en rigtig god idé, at vi skulle lave en ny tradition. Vi har lagt den her i januar måned, fordi at det er den allermørkeste tid, og det er der, vi gerne vil have fokus på lyset og på, hvad der lyser op. Det lægger sig rigtig tæt op af vores værdigrundlag, som handler om faglighed og fællesskab. Dels at dykke ned i de forskellige kulturer og deres måde at se denne her tradition på at fejre lyset, men så sandelig også for at have et meget stort fokus på vores fællesskab. Det, jeg har været rigtig glad for at se de her sidste to dage, det er, hvordan elever og lærere de har været i gang med at virkelig knokle igennem for at lave et brag af en fest. Og det er noget af det, jeg glæder mig rigtig meget til at se i aften, det er alle lysene og også fakkeloptoget.